Bare drik noget. Det er bare sådan, du spiser. Lad det godt, Mary. Nej, nu noget. Bare fuldendt af. Prøv lige, du slukker den. Han slukker den nu. Slukker den nu. Okay, nu har jeg slukket den, Mary. Nej! Nej, du skal drikke! Mary, vil du ikke have noget mere kakao? Mary, du vil gerne have noget mere kakao. Mary, du bliver nødt til at slække det op. Ej, seriøst. Slæk det op. Hun er lige glad, hun er ikke ligesom os. Men skal du ikke drikke noget mere fra koppen?